Sikke en dejlig dag, det er i dag. Prøv lige at se det her fine hjem. Jeg har købt det helt fair and square for nogle skattepligtige penge. De er i hvert fald ikke sut, de penge. Det er det ikke. Det er penge, jeg har tjent lovlydigt, okay? Og snart skal jeg på en ekskursion, hvor jeg skal bestige Mount Everest derop. Så mange skies har jeg. Jeg mangler noget at bruge skies på. Det er så mange skies, jeg har. Vi skal på arbejde i dag i Car for Stale. Steve nips you later. Og der er... ish kommet en ny opdatering, en kæmpe opdatering til kontorområdet der, og den ser fuldstændig vanvittig ud. Den skal vi lige have kastet vores blik på, men først skal jeg lige fortælle jer om dagens video. Jeg har nemlig tænkt mig i dag, at vi skal købe alle biler i byen. Vi har 3 millioner dollars. Vi er virkelig nået til endgamet, hvor vi har rigtig mange kræne. Vi har rigtig mange kroner at høre. Så jeg tænker, at vi skal købe alle biler, der er i byen. Hvordan gør man så det? Jamen, vi køber alle biler, der overhovedet er til salg. Så det vil sige, at vi skal købe alt, hvad der er i neighborhoodet. Vi skal købe alt, hvad der er ved car market. Og så skal vi også købe alt, der er på auktionen. Men auktion og car market er ikke samme dag. Så jeg tænker, at vi køber alt i neighborhoodet. Så køber vi alt, der er ved car market. Og så køber vi bagefter auktionen. Sådan må det altså foregå. Altså, jeg håber, de 3 millioner, vi har, det er nok til at købe alle biler i byen. Men hold da ferie, det bliver eddermame med en omgang her. Men så længe det bare er sådan nogle biler her, sådan en Dodge pickup truck her, så... så skal vi nok nå derhen. Altså hun vil have 11 for den her. Jeg tilbyder 10. Og så siger hun ja tak. Og hun spreder også ben. Eller jeg mener, jeg håber I vil like den her video. Det vil være super fedt. Så vil jeg i hvert fald blive jetteglad. Jettebra. Jetteglad. Jettegøj. Jettegøj. Hvad fanden er de kalder det? Det vil jeg fandme sætte pris på. Så like den her video. Og så skal vi give den noget gas. Og så skal vi selvfølgelig også lige have kigget på den der nye opdatering, som er kommet, ikke kommet. Og den ser eddermame nuts ud. Så det er sådan lidt en skuffelse, men samtidig er det også sådan lidt, altså virkelig fedt at se. Og jeg skal nok lige vise jer lige om lidt, by the way, XP'en i den her video. Vi kommer til at få noget juicy XP af at købe alle de biler her. Det er jo 10 XP hver gang du køber en bil. En serie 1 BMW fra 2010. Amen for søren. Det er, sådan, det er lige før det ikke er værd at handle op med de her biler, fordi de er så dyre i forvejen, eller billige i forvejen. Men hun har simpelthen ikke tænkt sig at tage imod mit bud. Det var simpelthen for lavt. Jeg skal faktisk lige passe på med at byde for lavt, fordi hvis jeg rent faktisk mister et køb, så er jeg jo helt på den. Alright. Fik jeg sendt... hvorfor kunne jeg egentlig sende den til Repair Bay 2? Jeg skulle gerne have 3 biler der sendt hjem. Okay. Men skal vi lige gøre det? Skal vi tage et kig på, på updaten? Hvis jeg kan finde den. Den er her. Important announcement regarding the office build system. Der skulle jo komme en ny opdatering faktisk i dag, når vi skulle spille den her video, hvor de lavede et nyt kontor. Og prøv lige at se det her. Er det ikke vanvittigt? Det er så sjovt, de altid vil tage de der billeder igennem grenene, buskene. Det gør de hver gang. De gjorde det også på deres new car update. Prøv at se, så tager de også billedet igennem de her sådan grene. Det er meget sjovt. Men det ser også godt ud. Men prøv lige at se det her kontor. Det her, det er jo det nye kontor. I hvert fald en af dem. Jeg ved ikke. Jeg går ud fra, jeg håber, at det her det er et kontor, man kan købe, og ikke det, man starter med. Fordi at det her kontor, det kunne godt ligne sådan et, der koster 10 millioner eller sådan noget. 5 millioner. Og det er fedt, fordi så er der vel noget at spille for. De skriver dog, hey, desværre så kan Office-updaten ikke komme ud som planlagt. Det var jo et helt nyt kontorsystem, der ville komme ud. Så jeg går ud fra, at det er flere opgraderinger, man kan købe til sit kontor. Men de siger, at de arbejder virkelig hårdt på at fixe bugs og ting og sager, og derfor bliver de nødt til at udskyde kontoropdaten. Prøv at se, det er så indvendigt. Hvor ser det bare vanvittigt ud. Og her ser vi en Ferrari, der står inde i det her nye glasdørs kontor. Fuldstændig åndssvagt. Sindssygt fedt. Det bliver først releaset som en beta i den første uge af september. Så det er altså lige om lidt, at betaen kommer, og så må vi se, hvor mange bugs og... så videre, der nogle gange følger med. Men for mig gør det ikke så sindssygt meget, fordi jeg så bare det, jeg gerne ville se, og det var en ordentlig update. Jeg var bange for, at det var sådan noget med, at så kunne man købe en blomst mere til sit kontor. Men det er rent faktisk en update. Det ser ud til, at hele systemet godt nok bliver revamped, og man kan, det ser ud til, at man kan købe hele nye bygninger og sådan noget til sit kontor. Og det er, altså, you love to see it. You love to see it. Så det glæder jeg mig virkelig til. Det er mega fedt, at de har implementeret det. Men... I starten af september, den 28. august i dag, så om sådan en 3-4 dage, så skulle betaen forhåbentlig rulle ud. Så det kan faktisk være, at den næste car siger, nips you later, I'll strip for you, hater video. Det kan faktisk være, at den allerede er blevet implementeret der. Og så synes jeg heller ikke, det er verdens undergang, fordi jeg har glemt at sende en bil over, har jeg ikke det? Nej, jeg sendte den til værkstedet.
så synes jeg heller ikke, det er verdens undergang, fordi at den sidste update har vi faktisk stadig ikke rigtig fået det helt store ud af. Ved I, hvorfor vi ikke har det? Det har vi ikke, fordi, hold da kæft, den er skadet en sko dog. Tavia, der er skadet for $1,000. Det er den mest bustede bil, jeg længere har set. Hold da op, jeg er blevet snydt. Men den sidste update, som sagt, vi har stadig ikke set nogle af de nye biler, der er kommet en Ferrari FXX, der er kommet en Dodge Viper, tror jeg det er. Og de skulle vist også være rimelig hissy og drag racy, og vi har ikke prøvet nogen af dem. Så den sidste update har vi nærmest ikke spillet. Hvad sker der her? Så kør sgu da! Så i og med, at vi nærmest ikke har spillet den sidste update, så har vi jo ikke sådan super duper travlt. Okay, der går lidt Tetris i den nu, fordi hvis vi skal have alle biler i hele byen, så tror jeg altså, at vi skal parkere den her sådan rimelig pænt. Skal vi ikke det? Altså, jeg tror, vi skal parkere dem meget pænt. Vi kan lige starte herovre ved skraldespanden, fordi det er... Altså, det bliver så fedt, når vi sætter alle de her biler til salg. Altså, parkeringspladsen kommer jo til at være fyldt op. Det bliver helt åndssvagt. Og så er der jo selvfølgelig også pengeaspektet. Vi starter med 3 mil. Hvor tænker vi kunne nærme os 4, når vi har solgt hele lortet? Jeg skal altså lige have et andet kamera, hvis jeg skal... den er damaged, den bil her. Gamle skrotbunk. Vi starter her ved skraldespanden. Det er det sværeste sted at parkere. Fordi man skal have den. Men det er sådan en lille bil, den kan lige nøjagtigt være der. Godkendt. Nu er min tanke jo så, at jeg rigtig gerne vil have en bil ind imellem Dodge'en og så CR1-bimmeren der. Men den her, det er jo ikke lige verdens mindste bil, det her. Det kunne faktisk være, at vi skulle have taget den fra mekanikeren. Og nu falder mørket jo også snart på. Vi skal også lige se, om vi kan nå at købe alle biler over ved Car Market, inden der bliver ny dag, så vi snart skal på auktion. Den kan sagtens være her. Ingen problem. Sagtens være her. Men det er sådan her, vi skal parkere dem. Altså, det er sådan virkelig... Det er så tæt her, at de skal parkeres. For ellers så kan vi ikke have dem. Det tror jeg simpelthen ikke på. Fordi vi kommer til at eje... Altså... Det her, det er kun en tredjedel af byen, tror jeg. Og så er der nok en 10 biler over ved Car Market. Og så er der jo også 4 biler over ved auktionen. Så det er sådan, vi skal parkere dem. Indtil videre har vi brugt lidt over 100.000, tror jeg. Hvis vi overhovedet har brugt 100.000. Det er der omkring. Ud af vores 3 millioner, så pengepungen, den er overhovedet ikke presset. Ikke nu i hvert fald. Men det er også først, når vi kommer til Car Market og auktionen, at pengene kan begynde sådan at... Prøv at overveje, hvis vi køber alle bilerne i byen, så køber vi alle bilerne ved Car Market. Og så kommer auktionen som det sidste, som finalen. Og så kommer der en Dodge Viper eller en Ferrari FFXX. Og så har vi ikke råd til den. Fordi vi har brugt alle vores penge på at købe alle de her småbiler i resten af byen. Prøv lige at overveje, hvor nederen det vil være. Hold nu ferie. Nå, men jeg håber lidt, jeg kan købe resten af bilerne. Prøv at tænke, der er sådan en delivery truck. Det er nogle gange til salg herovre, synes jeg. Fordi jeg kan sådan set købe 5 biler, og så kan jeg køre den 6. hjem selv. Her har vi en Audi. En god Audi. Det er en Audi. Det er bare lige en bitte smule under. Ikke alverden. Bare lige spare lidt penge. Men jeg skal heller ikke gå glip af salget. Så vi smider lige den i tow truck området ud foran vores butik. Så har vi købt alle her på Canebrakevejen. Og så smutter vi videre. Alrighty, vi har sgu travlt, mand. Der er allerede gået 8 minutter af videoen. Okay, hvad har vi her? Det er også noget gammelt lort, er det ikke det? Det er sådan en Hongqi. 44.000 koster de alligevel det. Hvad hvis jeg siger 39? Er det så for aggressivt, eller hvad? Altså, vi ved jo ikke, hvor mange penge vi kommer til at have i sidste ende, så jeg vil jo også gerne have god pris, ikke? Her hvor vi kæmper os igennem nabolaget. Hvad har vi her? En Peugeot? Den kan jeg ikke engang huske. Okay, slap af. Den koster $2,400. Jeg byder $200 under. Det er nok det, jeg har handlet med. Fordi det er sådan noget lort. Åh, gud. Det er sådan en bil, selv hvis hun snød mig, og den havde 1000 i reparationer, så har det jo stadigvæk bare været verdens billigste bil. CF5 her. Til 13. Og vi prøver at gøre 12,5 stille og roligt under. Vi skal bare ikke miste bilen. Vi skal købe alting. Så vi skal ikke... Det værste er, hvis jeg løber ind i en sælger, der bare sådan... Nej, den gider jeg bare ikke sælge til dig. Så smider vi den på Repair Bay. Og er der sådan en bil herover? Kan der være en bil? Ja, det er der. Det var godt, vi lige tjekket. Nu mangler vi kun den sidste vej, den der Sammy Drive. Men vi kan lige nøjagtigt... vi kan ikke få alle bilerne med hjem nu. Damage 14%. En bil til 3.000. 3.500. Det er en billig skrotkasse af en Honda Civic.
Og you have a skill point. Det så jeg slet ikke. Har jeg lige fået det? Ja. Jeg skulle lige få et skill point. Repair bay. Havde jeg ikke allerede smidt en bil på repair bane? Smider vi nu en bil mere på repair bane? Hvad sker der? Hvor mange biler kan der være på repair bane? Nej, der er en delivery truck jo. Nej, hvor godt. Så vi får en delivery truck. Mercedes coupé. Bum bum lum. 57, 52 giver jeg. Prøver bare lige, og så smider vi den op på 55 bagefter. Ej, hvor sygt, han siger ja tak til det. That is nice, man. Ja, okay, nu stoppede de med at lyse. Så vi kan faktisk ikke få delivery trucken hjem i værkstedet. Men jeg tror simpelthen for at nå det. Har den også den her satan? Nej, der er den ikke. Hold af fjerde. Okay. Den har ikke den også den her bil. Men jeg tror, wow. Jeg kan se klokken, den er ved at være mange. Så jeg tænker, nej, vi kunne sgu da også bare have købt delivery trucken. Kunne vi ikke det? Jeg er simpelthen bange for, at vi ikke får delivery trucken. Så jeg tror, jeg lige skynder mig tilbage, bare så jeg er sikker på, at jeg har købt hele neighborhoodet. Go, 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 go. Kan jeg... Man kan ikke hoppe igennem her, kan man det? Hey, hey, kan man det her? Nej! No shortcuts. Det var lige før, det var nemmere bare at løbe derovre. Fordi nu har vi købt alt på nær delivery truck. Men når det bliver aften, så går de vel ind klokken den er 7 nu om aftenen. Nej, var det ikke der, den stod? Nej, det var den sidste vej. Klokken den er 7 nu. Lige om lidt, så bliver der mørkt. Og så går de ind, og så kan man ikke købe den. Nej, det er nu, tror jeg faktisk ikke, at den er. Jeg tror, det er halv... Er det halv 8 eller 8, der bliver mørkt? Og så går de ind. 26, 27, 28. Er det halv 8? Nej, det er det ikke. Kom så, kom. Jeg tror, jeg bliver nødt til at bare købe den. Jeg mener altså, det der, det er om aftenen. Timeren er lidt smadret af. Nissan Box Truck. Hvad koster sådan en? 6.000? Ja, tak. Jeg skal bare have den. Du får bare pengene. Yes, man. Ja. Yeah. En box truck. Prøv lige at se kameravinklen. Er I set skid? Lad os lige se, nu bliver klokken 8. Ja, det var klokken 8. Jeg nåede det lige nøjagtigt, inden byen den lukkede ned. Hold da fæ. Skal vi prøve at sætte noget nos på den her, så drag race med den. Prøv at tænke at drag race med den her. Åh. Wow. Okay. Spændende sager. Hold da op, den er ikke bygget til offroad, det kan jeg sige allerede nu. Uden at sige for meget, det er ikke en offroader. Jamen, for søren da. For søren da. Det er ikke en offroader. Den kommer til at tage så meget plads i min indkørsel, den her bil her. Det er jeg altså ikke fan af. Jamen, jeg kan jo ikke engang få svinget den rundt her. Den er stadigvæk tændt, den her. Den skal vi altså også lige have sat på plads. Den var sgu da ikke tændt. Den var slukket. Den slukkede simpelthen lige, da jeg satte mig ind i den. Okay, så skal vi have den her bakket rigtig godt op af her. Jeg kan ikke se en skid for den der box truck. Men det er sgu meget godt. Så er den der. Jeg tænker lidt, om vi skal stille den her som den første bil over på den anden side her. Bare fordi det er med træls at bakke ind imellem biler. Men vi når sgu ikke at købe CarMarket i dag, fordi CarMarket er jo lukket. Så nu må vi bare krydse bilen af. Eller bilen. Vi må krydse byen af. Nu har vi købt alle biler i byen. Og så må vi lige se. Jamen, den her bil er. Det er jo jordens undergang at bakke den ind. Så vi skal have den mere derover. Og hvornår skal jeg så begynde at dreje? Her måske? Her måske? Det kunne have været lidt længere inden. Nej, det er okay, det er okay. Sidespejlet, det ryger lige i Det er bare, jeg tror også, at vi skal virkelig spare på pladsen her. Ja. Ja. Yeah. I like den video, halvær. Jeg blev simpelthen smidt ud over hækken. Jeg kan ikke hoppe ind igen, super. Ej, okay, den fylder også bare. Den tager jo lige, det er lige før, den tager vinduespladsen her. For søren. Ugh, og vi har bills. Det har jeg bare ikke brug for at betale lige midt i den her udfordring her. Seriøst. Hvad er det så? 100.000 eller noget? 70.000. Men det er alligevel også penge, jeg kunne have brugt på biler. Nu er vi på 2,7.
I don't like this. Do you like it? Mwah. I like you i hvert fald, din hjemløse frækker. Alright. Så nu har vi købt alle biler i byen. Desværre så kan vi så ikke købe CarMarket app, for vi har simpelthen ikke tid til det, så vi bliver så delt det lidt op. Men det betyder så, jeg ved ikke, det er ikke sikkert, at der er CarMarket i morgen, men så må vi bare lige tage, hvad der er i morgen. Om det så er CarMarket eller auktion, det må vi lige finde ud af. Prøv lige se her, den skal bare virkelig smækkes ind lige ved siden af, så vi har plads. Og det bliver de altså. Vi har også nogle over ved mekanikeren, har vi ikke det? Alright. Lad os lige få smækket den her ind. Ups. Ja. Ja, den står sgu meget fint lige her. Lige oven i den hjemløse. Ja. Lige der. Bum. Jamen for søren, som vi gør det. Vi kommer godt nok til at have mange biler. Det var sgu lige før den her budget, den ikke kunne starte. Det lyder sådan i hvert fald. Kan jeg få smækket den ind her? Hold kæft, en parkering. Bakker den lige ind. Hold da op, der er ikke meget plads her. Ja. De står sgu da meget godt der. Ja, jamen vi skal også spare på pladsen, så det er godt, det er godt, det er godt. Hvorfor er det, at jeg har to biler på den ene repair bay, og nul biler på den anden? Det synes jeg er mærkeligt. Det er første gang, jeg nogensinde har set det. Det tror jeg slet ikke, man kunne. Er det en bug, eller er det en update? Eller hvad sker der? Wow, det er lidt svært at bakke her. Er det sådan en gammel bimmer det her, eller hvad skal det forestille? Hov. Ej, det er altså ikke helt nemt. Og bare lige smide dem her ind. Så hvis vi lige smider den ind her. Ja, så kan der i hvert fald være en... Kan der ikke godt være to mere der? Men det er bare, I skal tænke på, CarMarket, det er virkelig den store dræber, fordi der er 10. Jeg mener, der er 10 biler på CarMarket-pladsen. Det er ligesom Facebook Marketplace, bare for skrotbunker. Ej, der er faktisk nogle gange, man kan få en god Porsche og noget. Der er faktisk også nogle gange, der er en Ferrari eller noget derovre. Man skal bare være heldig. Uheldig i vores tilfælde, fordi vi skal også have penge til at købe alt. Men det er også godt, at vi gør det her, fordi at alle de her biler... Oh my god, jeg er inde i flyttevognen nu. Oh my god. Jamen så... Hvad? Jeg sidder bogstaveligt talt fast her. Jeg sidder virkelig, virkelig fast. Jeg tror, jeg er nødt til at flytte bilen for... Enter. Okay. Nej! Ej, det kan jeg ikke det her. Jeg sidder fast på grund af flyttevognens sådan... Jeg tror, det er fordi, den er så bred, flyttevognen. Den sådan gør et eller andet helt ulækkert ved mig! Det her, det var ikke helt ifølge planen, men jeg tror simpelthen, vi bliver nødt til lige at holde den lidt skæ... Jeg kan ikke engang komme ud her. Det er på grund af den der store, fede flyttevogn. Jo, kom så. Johnny, du har den. Ja, tak, mand. Sådan. Hold da op, det var svært, jeg lige troede. Fordi vi skulle jo også helst kunne flippe det her for penge, så vi ender med mere end 3 millioner. Og pengene har vi virkelig brug for jeg kunne... Altså, det der nye kontorsystem, den der glasbygning. Det dyreste kontor, man kunne købe, det største sådan office, man kunne købe, det var 700.000. Men hvis så man skal sammenligne den her hækkeindkørsel... Med sådan et glashus der, altså det må være flere millioner, man skal give. Så det gør nok, at vi sparer penge op. Så har vi brugt 300.000. Og det er auktionen i dag. Så jeg tænker, jamen så tager vi bare auktionen i dag, og så prøver vi at se, om vi kan finde CarMarket i morgen. Og så må det tælle. Fordi jeg kan simpelthen ikke nå at gøre det hele på en dag. Så skulle jeg købe alt i byen, flyve over til CarMarket og købe alt der, og så skulle der være auktionen der, samme dag. Uden at køre bilerne på plads. Altså det kunne jeg måske godt nå, hvis jeg lader være med at køre bilerne på plads. Men problemet er, at der er ikke CarMarket og auktion på samme dag. De ligger altid nogle forskellige dage. You cleaned the office. Ej, hvor lækkert. Det der så er med auktionen i dag, desværre, det er, at den ligger røvsent, hvilket vi er virkelig trætte af. Nej, ikke flere delivery trucks. Ved I hvad, der kan også være en syg video? Og køb alle de forskellige biler, der fandtes i spillet. Prøv at se, det der, det er en delivery truck. Det der, det er vist nok en postbil. Og det der, det er en autocamper. Hvor skal vi ikke næsten have en at være? Det der, det er også en delivery truck. Men det er ikke den delivery truck, vi har. Er det det? Det tror jeg altså ikke, det er. Er det det? Jeg kan ikke huske, hvad det var for en, vi havde.
Var det ikke den der nede vi havde? Jo, det var det altså. Det er ikke den her. Det her, det er sådan en autocamper. En Chevrolet camper. Kan det egentlig være dyre? Det er en ordentlig bil. Næh, 16.000. Det er den her i hvert fald ikke. Så nu køber vi faktisk byen plus 2. Jeg tænker sgu, vi tager en tur hjem i Chevroleten her. Hold op, der kommer mange... Hold da kæft, hvor mange biler der er. Det er så sjovt, de kører lige røven af hinanden. Det skal de altså også have fikset. Jeg tror, det er fordi, de kører i forskellige hastigheder. Og når de bare sådan kører sådan en planlagt rute, så ender dem, der er hurtigere, altid med at indhente de langsomme. Hold da op, den kører langsomt, den her mand. Kan jeg egentlig sælge min container, jeg bor i? Den her container, kan jeg sælge den? Fordi nu har jeg jo købt et hus. Jeg har ikke brug for den her container. Sådan. Og kører vi bare lige op og bak. Ja, det kører bare. Ja, det kører bare. Ja, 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 det kører bare. Det kører bare derude. Ja, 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 det kører bare. Hold da fem. Okay. Yes, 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 det kører bare. Hold da fem. Vi skulle næsten have parkeret den. Hvor vi parkerer den sgu da ved siden af, så har vi alle de så... De store biler i spillet. Det gør vi. Det gør vi, det gør vi, det gør vi. Vi parkerer den ved siden af. Så flytter vi lige den her. Jeg tror slet ikke, jeg kan komme ud, når jeg parkerer de her store biler ved siden af hinanden. Den her, den kan vi sgu da også godt... Den kan da også godt være heroppe i smørhullet. Den kan da godt være heroppe. Der kan da være en bil mere med lidt god vilje, kan der ikke det? Oh, what? Var der en hitbox der? Det var der sgu da ikke. Vi rammer da ikke. Vi rammer da ikke der. Det gør vi altså ikke. Det gør vi altså ikke, spil. Der kan godt være en lille bil her. En lille, ikke så bred bil. De er bare kæmpe, dem her, mand. Hold kæft, de er store. Ah, men det er skrækkeligt at bakke med dem her. Hold nu ferie. Hvordan skal jeg nogensinde få den her smidt ind? Åh, gud. En Chevrolet autocamper her. Åh, den er faktisk ikke så... Jeg synes, den var værd at bakke med den der delivery truck. Ja, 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 ja. Må jeg så godt komme ud her, eller er jeg bare stuck for evigt? Hey, yo, sådan. Ja, det ligner fandme, jeg er ved at have sådan en campingbutik. Og her er der en delivery truck. Den kan man sælge. Mit salgsargument, det vil være, den kan du bygge om til en campingvogn. Det ligner en pengetransporter. Ja. Jeg ridser bare fronten på alle mine biler. Wow, den har tvillingedæk. Sygt nok, den har tvillingedæk. Sygt nok. Det er altså, sig mig gang, er det en pengetransporter? Hvorfor fanden har den tvillingedæk? Der er sådan nogle stilaser inde i den. Okay. Altså, hvad er det, han overhovedet holder sin hånd på? Prøv lige at se min chauffør. Hvad er det, han bruger? Er det andet sæde, det skal forestille, han holder ved? Der er ikke noget sæde. Han laver svanen. Okay, jeg vil gerne ud herfra. Please, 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 please. Please. Jeg føler mig som en snegl. Jeg bliver presset mellem to sten. Sådan. Ja, den gør du bare lige ren. Det gør du bare lige. Sådan der. Hvor lækkert. Det ser da pissegodt ud. Jeg tror altså, det er alle de store biler, der er i spillet. Jeg vidste faktisk ikke, der var tre. Jeg tror der var to. En delivery truck og en autocamper. Men der er to delivery trucks. Okay. Sådan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hov. Jeg mener, man kunne have 9, hvis man havde lidt god vilje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Man kan sgu da have 11, hvis man sådan virkelig er omhyggelig med pladsen. Vi kunne da godt have givet den lidt mere her. I ser, vi begynder sådan at pakke dem tættere og tættere herop. Der kan sagtens være en mere. Jeg er lige ved at tro, der kunne være halvanden. Jeg tror sgu nok ikke, der kan være 12. Der kan godt være 11, hvis vi lige havde parkeret dem her. Åh, det er sgu tæt på, der er en bil mere her, hvis man lægger det samme. Også der og der også lidt. Det skulle godt være, hvis man lægger det samme, der kunne være en bil mere. 11 eller 12 biler kan der være. Men det kommer selvfølgelig også an på... Prøv at se, de tre biler, de går hertil. Ja, jeg kan se, så meget længere de går ud. Hertil går de biler der, herover. Og de er endda parkeret med luft imellem. Men hertil går det, fordi de er så meget bredere. Der er forskel på bredden. Og dem her kan jeg ikke parkere tættere, fordi så kan jeg ikke komme ud af dem.
Jeg synes, skulle jeg parkere dem den anden vej, så jeg parkerer dem her. Fordi så vil døren jo være her, så kan jeg hoppe ud. Så kan jeg parkere den næste, og så vil døren være herover. Så kan jeg parkere den næste, og så vil døren være herover. Hvis jeg parkerer dem den vej fra, så kan jeg sådan set godt hoppe ud af døren og parkere dem tættere. Men de tager virkelig meget plads, dem der. Virkelig meget plads. Men desværre, så kan vi jo altså ikke... vi kan godt tage til Carmarket, men der er ikke noget Carmarket. Det giver vi glip af. Hvem ved, hvilke lækre biler, der havde været der. Fordi at det er altså overstået og ikke i dag. Vi kan tage over til baren og spille 21 og smide nogle penge væk. Det er jeg virkelig dårlig til. Skal vi lige smide en mil i blackjack? Er det vi gør? Skal vi lige smide en mil på blackjack? Det er jeg bare klar på. Hvad så, ladies and gentlemen? 10.000, det spiller vi bare om. Jeg er hit med 6 mod 8. Jeg har 11. Jeg skal bare have et billede godt her. Hit me, baby! 10. 21. Jeg har 21. Så har jeg vundet, har jeg ikke det? Kan jeg ikke kun vinde her? Easy money, baby! Lad os gøre det igen. 10. 10.000. Okay, det er billedkort, det er ikke så godt. Jeg har også billedkort, så jeg er 13. Hit me, baby! 17. Oh, shit. Jeg tror, vi er nødt til at stå her, og den er rigtig lort. Så han har 10. Han har 18. Jeg har allerede tabt mine penge igen. For helvede. Vi prøver forfra. Nu er vi på 0. Jeg har 19. Jeg bliver nødt til at stå. Jeg bliver nødt til at stå på 19 her. Er du sindssyg? Jeg bliver nødt til at stå på 19. Draw? Hvor heldig kan man være? Okay. 21. 21. Stå. 21, baby. Kom bare. Jesus. Skal vi up the stakes? 20.000, det er max. Kom bare. Kom bare. 10, ja. 12. Til dem, der ikke kender reglerne. Rip. Hit me, baby! Fuck! Okay. Væk herfra. Jeg bliver narkoman der. Eller hvad det hedder. Ludoman. Det er næsten det samme. Alright. Så var jeg tjent 10, og så tabte jeg 20. Så jeg er minus 10.000. Okay, ikke hverken sådan gang. I virkeligheden ville det være lidt noget. lad os tage tilbage til office. Fordi auktionen er sådan set ved at være underway. Vi skal også lige have brugt det her skill point her. Customers are less angry. Den kunne også være god nok. Så bliver det ikke så nemt sure, når man handler med dem. Faster repair speed. Den kunne altså også være god. Fuel price lower. Jeg tænker faktisk den her. Bum. Happy customer. Den tager vi altså. Fordi så er de lidt nemmere at handle med. Fordi nogle gange, når vi laver de her udfordringer, hvor vi skal prøve at købe det hele, der nogle gange så løber vi ind i folk, som meget hurtigt slet ikke vil handle med os, fordi vi kommer til at byde for lavt. Så bliver de sure. Og så er der bare ikke mere at bruge om. Og det kan nogle gange ødelægge flowet lidt af vores sådan penge. Men prøv lige at overveje. Vi har købt hele byen plus 2. Vi har brugt 300.000. Altså vi har brugt 10% af vores penge. Så altså, vi skal virkelig løbe ind i nogle problemer ved auktionen og ved carmarket, hvis nu at vi skal fejle det her. Jeg tænker nærmest, at vi skal løbe ind i en Dodge og en Ferrari her, hvis vi skal have nogle problemer. Alt afhængig af, hvad de koster. Hvis vi får en Dodge eller en Ferrari, så skal vi søge over drag race. Det skal vi faktisk uanset, hvilken superbil vi får her. Nu må vi se. Den her, den skal vi som sagt købe. Bum. Det er en Mercedes Coupé. Fin bil. Og vi skal huske, uanset om de synes, det er sådan en fed bil eller ej, der er penge at tjene her. Der er XP at hente her. Som I kunne se på skilltreet, så har vi stadig mange ting at unlock. Jeg plejer først at begynde at byde, når de begynder at byde langsomt. Fordi hvis jeg byder for meget i starten, så er det som om, den bliver budt højere. Every single time. Og det gider jeg simpelthen ikke. Så Mercedes Coupé'en her, den byder vi på... Ja, nu skal vi til at byde. Nu går der langt. Nu er den helt herover, før de byder igen. Nu er den ved at være herover ved tallet her. Og det betyder, at den er ved at dø ud. Og så er det altså, vi begynder at komme som en høj, som en grip, og komme ind og tage resterne her. Wow, dem her skulle da godt nok putte meget op, mand. Hvad sker der? Den var lige ved at dø, og så er der en, der lige tænkt, Ivera, jeg vil gerne have den. Jesus. Er den seriøst så meget værd end Mercedes Coupé? Wow. Det er som om, den aldrig stopper. Ja. Vi skal også lige huske at få trykket, ellers så kan vi godt miste den. Byder en gang, og så er den der. Hvad fanden er det her? Hold kæft, den er jeg ikke sikker på, jeg har set før. Gammel piss Chevy. Den byder jeg faktisk bare op. Simpelthen bare for at spare mig tiden. 420. Blaze 420. Wow, jeg får den simpelthen efter, jeg har budt max 2 gange. Okay, kedelig omgang. En bimmer her. Kedelig omgang. Der er ikke noget specielt her. Og så er der bil nummer 4, men igen...
også rimelig nemt for mig. Indtil videre kommer jeg kun til at bruge... Ja, hvad er det der? Det er 84.000 plus den her. Måske 130-140.000 har vi brugt indtil videre, når vi køber den her bil. Så en billig omgang på auktionen også. Så vi kan sagtens købe hele byen, hvis det fortsætter sådan her. Så skal car market bare lade være med at komme med alt for mange grumme overraskelser. Og den her får vi til 45. Og det er heller ikke en super bil, en sjælden bil, vi får herover. Det er bare en Skoda Octavia. Easy monies. Og der tænker jeg faktisk også bare, at vi byder den op med det samme. Vi byder lige max et par gange. Bare lige for at få frosset nogle stykker ud af markedet. Så vi kan få den hurtigst muligt. Sidder der en anden, der bare virkelig gerne vil have den bil her, eller sker der? Du kan ikke byde over mig. Altså, jeg har the money. Glem det. Så har vi simpelthen købt alle auktionsbiler også. That's crazy, dog. That's crazy. Nå jo, og der er den der bug med, jeg ikke kan få dem over på... Det er nok også derfor, de har ventet med Office-updaten. Der er jo kommet den der bug med, at nu kan man ikke få auktionsbiler flyttet. Du kan i hvert fald ikke interagere med dem på hjulet der. Heldigvis er der ikke så langt, men det er der stadigvæk sådan lidt nederen. Så bliver det sgu aften. Det var eddermem også sent, da auktionen den lå. Jeg tror altså godt, der kunne have været en bil mere, hvis man lige havde... Se, nu har jeg parkeret dem sådan lidt løst her. Men jeg kunne godt have haft næsten en halv bil, bare hvis jeg parkerede den hele den ved hækken. Jeg tror godt, der kunne være... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... Jeg tror faktisk godt, der kunne være 12 biler. Hvis man lige... gjorde sig umage. Men ja. Okay. Så nu har vi... nu har vi alligevel også været ved at være deroppe, og nu har vi nok brugt næsten en halv mil. Men vi har også været heldige, fordi på auktionen kan der jo godt komme biler, som koster over en halv mil stykket. Og hvis vi lægger den her video sammen med vores sidste video, så er det faktisk 6... Hold da op, er du okay, bil? Bil, er du okay? Hold da er du okay? Bil, hallo? Hold da, jeg tror ikke, den er okay, den bil her. Men hvis man lægger den her video sammen med vores sidste video, så er det faktisk den 6. auktion nu, vi har taget, uden at få nogle superbiler. Se nogle superbiler, de der konfetti-auktioner, hvor der kommer lilla lys og konfetti ud af garageporten. Fordi at vi har to 5 auktioner for at finde de nye update-biler i den sidste video. 5 auktioner. Og vi så... Ikke nok med, at vi ikke engang så nogle af de nye biler. Vi så ikke nogen af de der konfetti-biler. Når der kommer konfetti, så betyder det bare, at det er en sjælden bil. Alright. Bum bum alum. Vores garage bliver bare propfyldt nu, mand. Hvad sker der? Ja, kom bare. Ja, kom bare. Ja. den smed mig. Ej, okay, det er på grund af de der delivery trucks. Og jeg tror, at der ikke er så meget plads. Der er jo mega meget plads. Jeg kan sagtens skubbe dem længere tilbage. Det er på grund af, at jeg holder dem ved siden af de der delivery trucks. Hvad sker der for det? Jeg er ikke sikker på, at jeg kan komme ind i den her. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke engang komme ind i den. Gud. Nå, whatever. Lad os hente den... Var der en mere? To mere? Og så mangler vi kun at købe car market nu. Er der en auktion, så tager vi også lige den med. Men vi mangler, ifølge udfordringen, kun lige at købe en bil. Det er altså... Eller et sted, og det er car market. Så har vi købt alle biler i spillet. Godt nok ikke på samme dag. Okay. Men det er sjovt, når vi sådan sidder og snakker om forbedringer og ting og sager, de burde lave, du ved. Så er det nærmest som om, de ser videoerne, fordi de... så går der lige sådan et par dage, og så kommer de rent faktisk med en update, som påtaler mange af de ting, som vi brokker os over. For eksempel, at drag racing økonomien var helt busted. Nu synes jeg sådan, at den er helt ligegyldigt. Det skulle faktisk ikke undre mig, hvis vi går derover nu, så har de lavet en hotfix, hvor de gør sådan, at man får lidt mere, i stedet for, at de har nerfet den fuldstændig i jorden, hvor det slet ikke er det værd. Det dyreste vedmål, jeg fandt på drag racing strippen, det var 4.000. Er den anden dag. Okay, der er auktion igen i dag, men det er en tidlig auktion. Så der går ikke lang tid, så er der auktion igen. Og jeg tænker, vi kan lige så godt tage den med. Vi er enige om det der, det er den delivery truck vi købte som det allerførste. Ja, det er Nissan box trucken. Og så er det den der armored vehicle, eller hvad fanden det ligner deroppe. Er det en Mustang der holder der, de er så fede. Men prøv at overveje, hvis vi lavede en video
at vi skulle købe alle biltyper. Det ville faktisk være flere afsnit. Det ville faktisk nemt være 3 afsnit, tror jeg. Fordi I kan bare se, hvor sjældent... Det her, det er også Nissan Boxtrucken. I kan se, hvor sjældent de der konfettibiler ved auktionen er. Så bare før vi fik alle dem, holdt op, det så lang tid. Og delivery trucken, det er den der armored vehicle ting der. Det ligner det i hvert fald, ja. Så før vi vil få bare alle de der konfettibiler... Hvad fanden der skal der åbne dør her? Nej, hvor hyggeligt. Må jeg så gå ind? Nej, det må jeg ikke. Det er ikke mange møbler, han har derinde. Hold da op. Men det kunne være fedt. Altså, det kunne faktisk godt være, hvis vi når et punkt, hvor der ikke sker så meget mere i spillet, og vi stadigvæk synes, det er hygge. Så prøv lige at skrive, kunne det ikke være grineren at lave en "jeg ejer alle biler i spillet" video. Fordi jeg har fundet en liste. Der var sådan en... Der er virkelig mange russere, der spiller det. Jeg ved ikke hvorfor, men når man går ind på fællesskabshoppen, så er der sygt mange russere, der spiller det. Og jeg fandt sådan en en guide til... Der var sådan en eller anden dude, der er slået op. Hvad kan man købe bilerne for billigst, og hvad kan man sælge dem for? Altså, hvor meget profit kan man lave på alle biler? Det var ikke noget, jeg gemte eller noget, fordi jeg synes, det er sådan lidt... Altså, jeg vil hellere bare selv bruge om prisen, end jeg sådan vil vide den præcise matematik, som de har kodet ind i spillet. Det behøver jeg ikke vide. Det tager lidt det sjove af det. Men jeg så bare, han lavede den. Ikke fordi vi ville bruge det, altså pengene til noget, men bare fordi så ved vi, at så har han jo taget alle biler i spillet og lavet det udefra. Så det vil sige, så har vi en checkliste. Og så hvis ikke han lige har opdateret den med den nyeste update, så kan vi bare lige smide Dodge Viperen og Ferrari FXX'eren oveni. Og man kan sige, de kan ikke være inde på mit office, men så kan vi bare holde dem rundt om. Det tror jeg sagtens man kan. Så du kan ikke sælge dem, hvis de står her udenfor. Men de despawner ikke, tror jeg. Så hvis du bare sætter dem her udenfor, så jeg tror ikke de despawner. Men igen, du kan så også have... Altså, du kan så også bare fylde midterlinjen op. Der kunne næsten være 12 biler mere på to... Altså, hvis du siger, at der kan være 12 med god vilje herude. 12 lidt her, det er 24. Og så kan der være en række her. Det er 36. 48. Det er fandme også mange biler. Jeg ved faktisk ikke. Jeg ved ikke, hvor mange biler der er i spillet. Men så er man i hvert fald godt på vej. Så... That's pretty cool. Men nu er vi altså ved at være der, hvor vi bare lige venter på auktionen. Her om 4 timer. Og så har vi altså købt hele byen. Ikke bare neighborhoodet, men alle biler i spillet. I hvert fald dem der er spawnet. Så nej, det passer sgu da ikke. Jeg sidder og vrøvler ud af mit numsehul. Det er sgu da car market vi mangler at købe. Åh! Chok. Vi gjorde bare lige det her for at få den her auktion med. Det er rigtigt, vi mangler sgu da car market. Okay. Alright. Så er vi endelig der, hvor der begynder at ske ting. Bum. Er det en Rada? Hvad fanden er en Lada? Altså, speaking of at lave en video, hvor vi ejer alle biler i spillet. En Lada hatchback. Jeg er ikke sikker på, at jeg nogensinde har set den her bil før. En Lada hatchback. Skal vi egentlig købe den, bare for sjov? Det kan vi godt. Vi kan lige så godt bare stoppe hele vores indkørsel med biler. Jeg er ikke sikker på, at dem fra CarMarket kan være der, men hvad det er for noget? Det er en Supra. Okay. Nu begynder der rent faktisk at være lidt biler, som man har bare lidt interesse i. Det er super fedt, sådan en Supra. Jeg ved, hvor mange biler der er i alt i spillet. I don't know. Men så tager vi altså lige den her auktion med. Det kunne jo være, at der kommer et konfetti pop. Jeg tvivler dog på det. Og så tager vi CarMarket i morgen forhåbentlig. Og så har vi altså købt alle biler, der er spawnet. Very nice. Hvis vi kan få lov til at købe den her bil, mand. Hvem er det, der sidder derude og bare byder den helt af på den her Supra? Oh my god. Oh my god. Stop jer selv! Min Supra. Tak. Konfetti! En Porsche. Oh shit. Det minder mig gang på gang om den video, jeg har troet med at lave flere gange. Bare lave sådan en Porsche-butik, hvor jeg vil kun sælge Porsche. Se, hvor mange Porsche vi kunne skrabe sammen. Kæft, det er jo lækkerigt. Og så bare skrive Porsche på vores butik. Det ville være fedt. Kæft, det nye kontorsystem, det ser eddermame vanvittigt ud. Kan jeg vide, om den der røde Ferrari, der holdt inde på kontoret... Altså, det var sådan en... Altså, pynt, eller om det var en bil, han havde til salg.
Så man har måske sådan en displayplads. Og det kunne være rimelig sindssygt. Og kom nu. Den der. Det ser rimelig sindssygt ud. Arh, den her Porsche, den bliver overhovedet ikke billig. Fordi de bliver ved med at byde op, mand. Hold kæft, den bliver dyr, mand. Jeg skal aldrig nogensinde byde til at starte med, så bliver den alt for dyr. Jeg skal bare ignorere dem. Sådan der. Så får vi det sidste bud her. Thank you very much. Og den sidste konfetti! Er det en Supra mere? Dobbelt Supra, okay. Så man kan godt få det samme spawn. Jeg ved, om man kan få to konfettibiler. Det vil virkelig være sindssygt. Og hvis man kunne få to, altså konfetti pops, eller fire. Det her, det er nu, ladies and gentlemen. Prøv lige at se, den fik vi til 61. Den anden Supra fik vi til 67. Der er virkelig forskel. Whoops. Ladies and gentlemen. Jeg tror også, vi skal til at chill med at købe biler nu. Vi mangler at købe CarMarket. Ikke også, vi mangler at købe CarMarket. Og vi er altså ved at fylde den her indkørsel fuldstændig op. Det bliver eddermed med noget af et job, når vi skal til at sælge alle de her biler. Altså, det bliver fandme et arbejde. Og det var smart nok, så kan jeg lige parkour ud over hækken. Kæft, de fylder bare i terrænet, de store biler der. Ah, men så åndssvagt. Kæmpe stor. Altså, indtil videre har jeg kun brugt 800.000. Men det er også fordi, der har ikke været noget som helst på auktionen, der har været sådan dyrt. Så nu må vi se CarMarket. De går nok sjældent, de der nye biler der. Altså igen, vi har, det er den syvende auktion, vi har holdt nu, uden at se dem. Men igen, det er også den syvende auktion, vi har holdt, uden at se. Okay. Der. Oh! What? Så er det? Bunny hoppede lige ud derfra. Men det her, det er også den syvende auktion, vi har holdt, uden at se en eneste konfettibil. Så jeg ved ikke, om vi har været super uheldige, eller om vi bare har været mega heldige før, for jeg synes tit, der kom konfettibiler. Jeg synes, det er sådan noget hver anden gang, eller sådan noget tredje gang. Men nu glæder jeg mig bare til, at CarMarket åbner. Så skal vi eddermame med at have den store pengepunkt frem. Og så er vi der. Jeg er spændt på, hvordan jeg får alle de der CarMarket-biler til at være herovre. Der yder man ikke meget plads. Oh, så er det igen! Jeg var blevet skudt ud af sådan en kanontønde. Puh. Alright. CarMarket, det må næsten være i morgen eller overmorgen. Nu har der lige været to auktionsdage. Supra, det er satme en fed bil. Supra. Nu burde vi egentlig også have en bil, vi selv kørte rundt i. Det har vi i hvert fald penge nok til nu. Jeg plejede jo at være sådan lidt, jamen jeg vil ikke have en bil, jeg selv kører rundt i, fordi jeg skal bruge bilen til at tjene penge, så jeg solgte den altid igen. Men nu har vi så mange penge, at vi kan sagtens, altså det er lige meget, hvis vi har en eller anden sum penge investeret i en bil, vi selv kører i. Vi har stadigvæk rigeligt med penge. Ej, okay, jeg parkerer dem virkelig også tæt nu. Oh. Alright. Det var det. Okay, efter den indkørsel her, den bliver altså helt sindssygt at se på, når CarMarket-bilerne kommer. De bliver jo nødt til at holde i midten. CarMarket-bilerne. Dem bliver vi nødt til at placere i midten. Så der røg lige 300.000 mere. Ja, ja. Og nu må vi så se, er der CarMarket i dag? Om vi har råd til det. Det er der. Det er simpelthen aften. Hallo? Er det fordi, det er morgenen? Hvad fanden sker der? What? What? Sov jeg lige, og så blev der aften. Nå, whatever. Whatever. Okay, den første bil til 53.000 byder vi 48 på. Nu håber jeg ikke lige pludselig, at de alle sammen går hjem, så ikke vi kan købe de biler her, så går jeg ned. Thank you very much. Boom. Så er der noget herover. Det er svært at se, når det er så mørkt. Det er en serie 1 BMW til 6.000. Vi forhandler med 5.700. Boom. Og så håber jeg bare, at du er glad. Og det er du med de hurtige briller. Boom, så får vi flyttet den. Dag! Dag! Hvad så? En M3'er. Du kan få 49.000 for den. Jeg vil ikke give din 56, det kan jeg simpelthen sige. Jeg skal have en god pris.
Og vi er simpelthen så gode forhandlere efterhånden, at folk de er bare sådan lidt, ja selvfølgelig! Okay, nu begynder det at blive lidt smådyrt her omkring. En Ferrari. 352. Vi prøver forsigtigt at byde 290. De bliver ikke lige så sure nu, vi har taget det skill point. Og oh, wow! Vi får simpelthen lov til at få den for 290. Okay, nu er vi nede på 1,8 millioner. Nu begynder det at blive sådan lidt dyrt. Her har vi en MG5. En af mine favoritbiler at tjene penge på. Thanks. Og så køber vi den sidste, som vi selv kører hjem. Ja. Hvad så? 6.000 kroner for den her Chevrolet. Eller dollars er det jo så. Jeg synes altså også, vi begynder at være der, hvor at... Jeg tænker faktisk, vi slukker den der bil, der ikke også? Så køber vi bare resten, bare så vi er sikre på, at vi når det. For jeg ved ikke lige, hvad fanden spillet laver med det der tidssystem lige nu. 72.000 for den her coupé. Du kan få 65 og en wet willy lige ind i øret. Okay, hvad har vi her? Vi har en bimmer. Også en coupé. Hvad var det, jeg gav? Var det 93? That's expensive, man. Er du ude på at røvrende mig? 77? Nu skal du ikke blive sur. Du skal ikke blive sur. Sådan. Kæft, jeg fik en... Ved man, at ham langt ned ham der. Så har vi købt den. Så er der den her BD1. Det er bare sådan en Fiat Mini. Den her er 16, for vi byder 15 lige ud. Vi er de sygeste forhandlere. Ej, vi har med også fået ulækkert meget XP. Vi har næsten fået en level mere. Okay, hvad har vi så her? Det er et eller andet gammelt Lada Station Wagon til 9.000. Vi byder 8 lige ud. Hvad er vi på nu? 1,6 mil. I kan også se, hvis der havde været nogle dyre ting på auktionen, så kunne vi godt have kommet i problemer. Og her har vi en Dodge. Hvis der havde været dyre ting på auktionen, så kunne vi godt have kommet lidt i problemer. Ikke noget vanvittigt, men... Ja, det kommer sgu an på, hvad de nye biler de koster. Hvis der havde været en af de nye, som bare havde været røvdyr. Prøv lige at se. Vi har næsten fået en level mere af den her video. Hvilket er insane. Så har vi købt alle biler, der er spawnet i spillet. Godt nok over 2, 3, 4 dage, fordi at vi ikke kunne nå det hele. Kører lige nogle mennesker over her. Oh, sorry. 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 Jeg trækker lige ud her. Sådan. I al den tid her har kontoret været åben. Jeg har ikke nogen biler til selv. Okay. Så for søren. Kunne der være en bil mere her, eller hvad? Ja, det kunne der. Der kunne faktisk næsten være to. Bum. Okay. Hvordan fanden? Der kan ikke være to rækker biler her. I hvert fald ikke nede ved lastbilerne. Det kan der sgu ikke. Jeg tror, vi sætter den her kæmpe bil, som fylder meget. Den sætter vi ned ved lastbilerne, for der kan alligevel ikke være to rækker biler. Det tror jeg ikke på. Hvis vi kører den her helt ind. Og så smækker vi den rundt her. På en eller anden måde. Hvis vi kan. Det bliver lidt et puslespil, det her. Det gør det altså. Ja. Nu skal det... vi kan simpelthen ikke få den rundt her. Det bliver svært. Det bliver lidt et puslespil nu, det gør det altså. Og så skal vi lige have den rundt her. Ja. Nu kan vi så ikke komme ind på kontoret. Eller hvad? Ikke rigtigt. Det kan vi, vi kan faktisk ikke komme ind på kontoret nu. Det dur jo heller ikke. Så skulle vi sætte den... Hov, sorry hjemløs mand. Jeg lige kørte ind i dig, det beklager. Så skulle vi sætte dem her. Ej, det bliver helt sindssygt det her. Hvad er det, der sker? Prøv at overveje, når vi begynder at få kunder, der kommer og skal købe alle de biler her. Oh my god. Det bliver jo fuldstændig... Nej. Jeg kan ikke. Jeg er allerede helt spørg... Eller hvad? De er simpelthen parkeret for tæt her. Please. Et eller andet. For helvede, mand. Jeg kan simpelthen ikke... Vi har ikke pladsen til det. Der, nu må jeg komme ud. Please. Ja. Kom så. Lidt mere. Nej! Whew! Sådan, mand. Sådan skal det gøres. Jeg tror, vi er nødt til at gøre det sådan der, for at vi kan komme ind i kontoret. Altså, vi er nødt til at have et kontor, hvor man kan komme ind i. Ellers så giver det ikke rigtig nogen mening at have et kontor.
Alright. Hvad gør vi med den? Kan den godt smækkes ind her, og så kan vi stadig komme ind i kontoret? Ja, ja, ja. Hvis jeg kan komme ud i hvert fald. Det kunne jeg. Se, nu kan vi komme ind i kontoret. Der kan sådan set også være en lille bil der, og så kan vi stadigvæk komme ind i kontoret. Jamen, vi gør det fandme godt med det Tetris her, mand. Det passer bare. Det kører bare. Okay. Smider vi så ikke bare den ind herover ved vinduespladsen? Bum. Så har vi lavet sådan en lille gang ind til kontoret her. Jo, jo. Ja, ja. Det er fandme godt lavet. Det er pissegodt. Det er så godt. Det fungerer. Nå jo, vi havde også lige en Ferrari. Den skulle vi næsten placere som den yderste, fordi den er jo fed at se på. Altså, jeg er lidt spændt på at se, hvor mange penge vi kan lave med det her, fordi at vi har virkelig, vi har købt for, vi har jo inventory for 1,5 million, vi har biler for 1,5 million. Så er jeg lidt spændt på at se, hvor meget vi så ender med at få for dem. Altså, nu overvejer jeg lidt at bare begynde at plante dem sådan her. Bare sådan stille dem sådan der. Jeg ved ikke, hvor kønt det bliver, men... Og så tænker jeg faktisk, Ferrari'en skal være sådan en af de yderste biler, bare fordi den er mega fed. Men igen, jeg tror måske heller ikke, vi behøver at være så nasty med placeringen af dem, fordi at... Hvis vi bare stopper her... Så er vi jo sådan set færdige om 5 biler eller sådan noget, ikke? Er vi ikke det? Det tror jeg, vi er. Fordi at vi mangler jo bare lige dem derovre fra Car Marketplace'en. Jeg tror også, man lige smider Ferrari'en ind her et sted. Og så kunne man måske lige placere en bil imellem der. Hvis vi kan parallelparkere den. Ja, så ser det pissegodt ud. Var der ikke flere biler herovre? Nej. Har vi taget det hele så? Det har vi da nok. Super. Godt. Jamen så er det det. Eller nej, det var det ikke. Vi skal lige over til Carmarket og hente alle vores biler. Så skal vi bare lige have parallelparkeret en bil ind der. Og så skal vi selvfølgelig lige have... Vi sender bare lige en røvfuld af dem over. Til towtruck-stedet. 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 Mekanikeren. Og så kører vi den sidste bil. Hold da kæft, der er mange biler her, mand. Altså, jeg glæder mig til at se, hvor meget XP. Altså, vi har jo... Kæft, mand, vi får meget XP. Vi må da... Wow! Vi må da virkelig også have tjent nogle penge. Er det ikke rigtigt? Det må vi da. Der er parallelparkering. Jeg gad godt have den ind her. På en eller anden måde. Jeg ved ikke, om vi kan. Ej, okay, der er godt nok ikke meget plads her. Den kommer aldrig nogensinde til at kunne være der. I don't believe it. Gør den det? Det var okay. Det var det bedste, jeg lige kunne gøre. Hold nu ferie. That is a lot of cars, man. Jeg tror faktisk lige... Jeg er simpelthen træt af at se på det her om aftenen. Jeg går simpelthen lige hjem og sover, så vi kan få noget solskin på. Jeg kan ikke se en skid, mand. Jeg tror, jeg kan slet ikke finde ud af det her tidssystem. Jeg tror, vi kommer til at arbejde midt om natten. Vi har brugt mange penge i dag. Det var sådan der Ferrari, der sådan var den store synder, ikke? Så solskin. Tak skal du have. Hov. Jeg kan sådan set se, at vi har en tidlig auktion i dag også. Bum, bum, lum, bum, bum. Det er der jo aldrig nogen, der har været sur over. Er det min bil, der holder der? Så vi lige skal få hentet den. Cheap car. This is mine. Hvad er så tændt nu? Hvor skrald er det her? Ej, okay, den er helt busted, den bil her. Hold da op, den er ikke til at styre den her. Jeg tror, den har drift kit på. Wow, vi æder med også ved at have mange biler. Man kan også se, at hvid og grå, det sådan er standardfarven inden for biler. Det er sådan alt mellem hvid og grå, det er sådan de sikre farver. Især grå og sådan, de er lidt sort-agtige. Man ser rigtig mange sådan grålige biler. Ja, sort biler. Måske ikke lige så mange hvide biler. Men det gør man her i spillet. Hold kæft, den er smadret, den her spand her.
Men jeg har bare brug for den lige retter ind her. Boom. Og marker ret. Hold kæft, det er en butik vi har. Nej, jeg tror spillet er crashet. Det er som om jeg får sådan nogle loading freezes en gang imellem. Men det er altså også ved at være en hisse indkørsel vi har gang i her. Efter et projekt vi har lagt for dagen her, mand. Slap nu af, mand. Altså, jeg tror da godt nok, vi gjorde sådan her, vi ender sgu da med at få fyldt parkeringspladsen. Godt ud, åh! Åh, der er hjemløs mand, hjælp mig! Hjemløs mand! Parkour! Åh! Hold da kæft, nogle store hop, man tager, når man endelig kommer ud. Altså, det bliver madness, når vi skal forsøge at sælge de her biler. Prøv lige at overveje, hvor mange kunder, der kommer. Altså, overvej lige mængden af kunder, der kommer til at strømme ud af butikken. Eller ind i butikken, hedder det. Det bliver jo helt ulækkert. Ej, nej. Altså, der kommer jo sådan... Spillet crasher jo. Der kommer... Prøv at overveje, hvor mange kunder, der kommer til at gå her. Det er jo fuldstændig ulækkert, der. This is crazy! Wow. Det her, det er altså rimelig sindssygt. Yikes. Alright. Jamen, vi skal have sat nogle af de her biler til salg. Og så skal vi sådan set til auktion også. Skal vi gøre det først? Altså, der er no way, jeg kommer til at tage billeder af dem her. Der er simpelthen no way, jeg tager... Ej, men prøv lige se. Hold kæft, mand. Åh, for helvede, mand. Ej, og det er bare sådan skrald meget af det. Sådan noget, jeg ikke tjener en skid på. Altså, sådan noget virkelig lort. Det er bare sådan noget, man ikke tjener noget som helst på det. 8.000 her, altså, som vi så kan videre sælge for 12.000. Okay, wow, så vi tjener 4. Okay, 60.000, her var der måske lidt at arbejde med. En Audi her til 14.000, som vi så kan sælge for 19. Altså, det er small change. Men sådan er mange af bilerne jo selvfølgelig. Nu begynder der allerede at komme kunder i butikken. Vi fik den her Hongqi for 39.000. Den kan sælges for helt op imod 70. Hvad sker der for det? Det var da vildt. 2.000 for en bil. Ej, tak skal du have. Nu kan vi så sælge den for 2.900. Så har vi tjent $700. Måske. Det er det virkelig sejt. Tak for det. Det er vi virkelig glade for. Vi har brugt rigtig meget tid og penge på. Jamen så åndssvagt. Nogle af de her biler, de er så ligegyldige. Mercedes Coupé har vi. Den kan vi få over det dobbelte for. Køb den til 52. High price er 135. Vi var lige ved at sætte den til 12. Der kommer box trucken. Jamen så åndssvagt. Delivery trucken. Kæft, det er åndssvagt. Hvad har vi mere her? Nu skal vi lige passe på, at auktionen ikke starter. Ah nej, det kan vi godt nå der. Vi kører den bare ind her. Ej, men hold kæft. De bliver bare ved med at komme, de biler her. Bum. Til at gå for den der. Her har vi en Mercedes Coupé. Sælger for 129. Jeg tror da nok, vi egentlig ender med at tjene lidt penge. Der er jo alligevel nogle biler, der koster lidt her. Der er meget billigt lort, men der er altså også nogle af bilerne, der rent faktisk koster lidt. Hold da kæft, der er mange biler tilbage her. BMW, der alligevel kan flippes for lidt penge. Skoda Octavia, der faktisk også kan flippes for lidt penge her. En Lada hatchback. Den kan faktisk også godt flippes for lidt penge. Hvad har vi så? Og så kommer Supraen her. Det ved vi. Det er noget, der kan give lidt indtjeneste. Ikke indtjening, ved jeg det. Wow, hvad er det her? Og det er Porsche. Den fik vi virkelig dyrt. Næsten 200.000 gav vi for den. Det er dyrt for en Porsche, synes jeg. Jeg plejer at kunne flippe den for flere penge. Her var Supraen. Der er også gode penge i den. Her har vi noget Kia-værk, som også næsten kan sælges for op omkring det dobbelte. En Serie 1 BMW. Verdens kedeligste bil i det spil her. Der er ikke nogen penge hen på den rigtig. En M3 BMW. Der snakker vi lidt flere penge. Og faktisk så begynder auktionen nu. Ej nej, prøv at se alle de kunder der. Allerede. Vi nåede ikke engang at sætte alle vores biler til salg. Auktionen begynder om 6 minutter. 5 minutter. Hvis der kommer en eller anden konfettibil nu, som vi ikke når at byde på, så går jeg fuldstændig amok. Jeg kan ikke se noget konfetti. Super. Jeg kan eddermame se mange kunder. For satan, vi nåede engang at sætte alle bilerne til salg. That is crazy. Det bliver spændende at se, hvor mange penge vi rent faktisk ender med at tjene. Det kunne godt være en bit chat. Bit chat.
Alright. Jamen, jeg ville egentlig ikke noget specielt. Jeg ville bare lige se, om der var nogle fine biler til salg. Men det synes jeg faktisk aldrig, I har. Jeg synes, det er sådan noget skrald, I har, Mr. Security Guy. Hvorfor er der overhovedet security? Jeg ved godt, du også, at du egentlig bare er en glorificeret billetmand. Men der er jo ikke brug for security, når jeg sælger sådan noget gammelt lort. Altså, security for hvem? K-koner, der skal ud og handle ind. Altså, det er jo sådan nogle biler, I sælger. Det er jo lort, I sælger. Security. Altså, der er ikke nogen, der stjæler dem her. Der er ikke nogen, der gider at fylde dem op med brændstof for at stjæle dem. Altså, det er jo ikke, det er jo ikke brændstoffen værd. Stjæle det lort derovre. Kan du fatte det? Jeg prøver bare at være real med dig her. Real talk. Dog. Okay. Jeg tror simpelthen, jeg sparer de 300 for billetten. Det er ingen penge, men jeg vil simpelthen ikke give jer æren af mine penge. Det er sgu da en veteran, den der. 61.000. Jeg tror, det er en veteranbil, den der. Må jeg lige se, hvad det er for noget. En helt gammel Chevrolet. Den er meget fin. Jeg overvejer at købe en bil, bare for at have noget at køre hjem i. Bare for at have noget at køre hjem i. Lilla var der en, der hed, der bød på den. Altså, den må da egentlig nok kunne flippes for lidt penge. Ja, lad os prøve den. Lad os prøve den. Åh, oh, stop nu med at byde over mig. Bettina. Sindra. Det lyder som en stripper-navn. Tak skal du have. Så har vi noget at køre hjem i hvert fald. Sådan en gammel Chevy her. Old school baby baby. Ikke nogen, det er sådan en Mustang. Det er også fed nok. Nå, men jeg er inde med at købe noget gammel lort, bogstaveligt talt. Det var en veteranbil. Men det er jo ikke, altså har I ikke, kan du, prøv lige, okay, prøv lige at give mig et insight tip her. Port nummer 4 over ved auktionen. Har du hørt noget om, at der er nogen, der har købt et konfettirør til dagens anledning? Om der er nogen, der har købt noget nytårs fyrværkeripynt, et eller andet. En bordbombe, et eller andet, altså konfetti-agtigt. Det har du ikke hørt noget om. Nej, det kan jeg godt se. Det er fandme godt nok også noget whack-piss, det her. Jeg byder lige den her op, bare for at komme hjem herfra. Jeg byder den 500 om. Jeg vil ikke have den. Jeg byder den bare lige op. Der skal ikke sidde Johnny der. Der skal ikke sidde Johnny. Nå, pis. Fik jeg det pis med hjem, mand. Åh. Oh, jeg har ikke brug for i mit liv. Åh, oh, der er mange kunder, der begynder at gå nu. Hold kæft, der er mange kunder, mand. Ah, men det er helt sindssygt. Prøv lige at flytte jer. Jeg skal lige parkere den her slæde, mand. Hold nu ferie, mand. Prøv lige at se det her overblik over biler og kunder. Det er jo fuldstændig sindssygt. Oh my god, det er jo crazy, det her, mand. Wow. Jeg har ikke engang fået sat alle sammen til salg. Jesus Christ, man. This is the nutty. The nutty professor. Not in the office. Nå, så er det den der lorte BMW, der holder derovre. Her var LaFerrari'en. Den synes jeg så også, vi betaler lidt for meget for. Altså, jeg kan sagtens se nogle penge på den, men det kunne bare have været mere. Lad os lige se, om vi kan nå igennem alle de her biler her. Et halvt BMW Coupé. Åh, oh, dem er der så mange penge at tjene på, de der Coupé'er. Det er da helt vildt, så meget de er værd. Damn. That's kind of crazy, så meget de der Coupé'er, de er værd. Lada. Kan sælges for det dobbelte, sygt nok. Dodge Charger. Boom. Og så har vi, det var den der old school, vi lige købte, Chevrolet'en der. Kan sælges for næsten 140. Der er alligevel også nogle gode penge at tjene på den. Og så har vi en BMW, der ikke er på kontoret. Jeg har lyst til bare, ej, okay, der er mange kunder. Hold nu kæft, der er gang i den. Ja, det bliver noget af en opgave at få solgt alle de biler her. Men det tror jeg først, vi når i næste video, ladies and gentlemen. Og så må vi igen på jagt efter de her nye auktionsbiler. Drag race lidt med dem. De er vi stadigvæk til gode. Hvem ved, det kan også være, at Office-systemet når at komme i det næste video. Men det er det jo bare sindssygt. Jeg ved, hvor mange penge. Lad mig se jeres bud ned i kommentarerne. Vi var lige over 3 millioner i cash, dengang vi startede den her udfordring. Nu er vi på det halve. Men hvor mange penge når vi på, når vi har solgt alt det her? Lad mig vide det i kommentarerne. Hvad tænker I?
Hallo? Hvorfor hænger der en mand ud af min bagrude? Hallo? Jeg håber godt nok, I har liket den her bad boy and video, fordi det er sat mig godt nok one for the history books, den her video her. For satan, det er sindssygt. Der har aldrig nogensinde været så mange biler eller kunder i min butik. Lad os lige sætte den her ligegyldige bimmer til salg. Bum. Nu har vi eddermame med butik, der er noget gang i. Der er noget gang i den her. For satan, det er sindssygt. Jamen, prøv lige at se. Det er jo fuldstændig sindssygt, så mange der er her. Yikes, det er sindssygt, mand. Husk at like videoen. Vi ses i den næste.